Hej og velkommen til os på den her tirsdag, hvor vi altså har to Champions League-kampe i fokus. Det er nemlig kampen mellem Dortmund og Malaga, og så er det returkampen mellem Galatasaray og Real Madrid. Den første kamp, vi har kigget på, er returopgøret mellem Dortmund og Malaga, der er altså endt 0-0 nede i Malaga i en kamp, der sagtens kunne være endt med mange flere mål, end tilfældet var. Der var kæmpe chancer i begge ender, og det passer måske Dortmund fint at komme afsted her med 0-0, selvom det er lidt farligt, hvis Malaga for scoret i dag, så skal Dortmund altså op og lave minimum to kasser. Hjemme har Dortmund dog været rigtig, rigtig stærke, og de plejer nærmest at gøre, som det passer dem, når de spiller hjemme i Tyskland. De har ikke mere at tænke på i Bundesligaen. Bayern München er blevet tyske mestre, så der kan man sige, at de ligger fuld fokus på Champions League nu, hvor de altså hjemme skal besejre det her Malaga-hold. De er store favoritter, Dortmund. Det siger næsten sig selv, de skal vinde i dag hjemme. De skal afgøre sidste halvdel af det her tokampsopgør og en tur videre i Champions League, som altså har kaldt sig selv for outsider til at gå hele vejen. Det andet opgør, vi har fat i, er returopgøret mellem Galatasaray og Real Madrid. Første kamp endte 3-0 til Real Madrid i en meget, meget dominerende kamp, hvor altså Real Madrid gjorde, hvad det passede dem hjemme på Bernabeu. Galatasaray havde ikke rigtig så meget at skyde med, men det er en anden sag, når Galatasaray de spiller hjemme i Tyrkiet. Der er nemlig en form for heksekedel hjemme på deres stadion, så man skal altså aldrig regne med, at Real Madrid kan gå ned og vinde uden problemer. Der er ikke nogen tvivl om, at Real Madrid de kommer i stærkeste opstilling. De sparede en del af deres normale starter i weekendens kamp mod Levante, som de alligevel på overbevisende vis vandt hele 5-1. Men på den baggrund, så mangler de altså stadig Sergio Ramos og Xavi Alonso, som er ude med karantæner. En mand, der dog er sikker til at starte i aften, det er Cristiano Ronaldo, og han får en rigtig, rigtig lækker aften i og med, at Galatasaray jo er tvunget frem på banen, og så har Ronaldo mulighed for at omsætte de her omstillinger til mål. Så derfor et rigtig stærkt odds på, at Ronaldo han får scoret i aften. Jeg kan ikke forestille mig, at Galatasarays forsvar, som det suden er, uden... det er så også ligegyldigt. I hvert fald så er der en mand, der mangler i den normale startelver nede i forsvaret, og så er Yilmaz også ude. Så det er selvfølgelig også et decimeret Galatasaray-mandskab, men de bliver selvfølgelig nødt til at gå efter den, og de bliver nødt til at give fansen en oplevelse, når de spiller hjemme mod Real Madrid. Ronaldo til at score nede i Galatasaray er altså betalt med odds 1,85, så vidt oddsen står på lige nu. 1,90 undskyld. Og ganske fin værdi i det odds i forhold til, hvad chancen er for det. Det var dagens spil. Vi er tilbage inden længe igen med endnu flere odds råd til dig. Held og lykke med dine odds i dag, og god kamp i aften. Hej så længe.